alle sammen velkommen til den her video. I dag er vi inde i Tivoli, og Vi skal prøve at se, hvor mange forlystelser vi kan nå at prøve, inden vi skal hjem. vi starter med den gamle rutsjebane. Filmer til næste klip. Vi har lige været oppe og prøve Den gamle rutsjebane, og nu skal vi ind og prøve skitarm. Nu er vi oppe på Pengdemonen, og vi har lige været ude og spille nogle spil i spillehallen. Videre til næste klip. Nu skal vi over og prøve. Nu skal vi sejle. Og der sidder Jakob. Vi skal sejle. Vi er oppe og prøve Fata Morgana. Ja. Og Jakob skal med. Og Jakob skal med. Og i swirl. Og der var en sol. Og altså Pivot a.k.a. Jakob ved ikke om. Så ja. Vi opdaterer, når vi har været deroppe. Pivot Jacobsen, han turer ikke. Så vi er på vej op og prøve monsunen. Ja. Nu prøver vi en af de sidste ting, Akila. Ja.